Så svarer Karl sindssygt hurtigt, hvilket jeg fucker rigtig meget med. Og så fik vi sat det op ude i sådan en studie i Tårnby, hvor Karl faktisk også havde sine kammerater og artister på Guru med. Og ja, så hyggede vi bare at lave musik derude, og så tror jeg begyndte lidt at snakke omkring, hvad vi lavede, og så sagde jeg, når jeg var også DJ, og hvis han manglede en DJ til nogle shows, så kunne han bare sige til, og så manglede han en DJ til et show på Rust, der hvor jeg har slået på noget, og så var jeg det, og så efter det, så begyndte vi bare at snakke sammen og ja, opbygge vores relation derfra. Fedt. Hvad ser du er den vigtigste rolle for en manager, når man har en artist, der er i udviklingsfasen, både i form af generelt at være en upcoming artist fra vækstlaget, som skal vokse, men også måske, når man i Karls tilfælde går fra noget, der er meget hiphoppet til at skifte genre og være med lidt mere poppet? Jeg tror også i og med, at Karl landede et sted med en rigtig dygtig producer, der hedder Karl Latino, hvor de sådan begyndte at lave en rigtig fed lyd, og sådan, jeg var meget på den lyd også, og Karl var også rigtig meget på det. Så handlede det virkelig meget om, jeg bare var sådan, hey, jeg synes virkelig, du skal prioritere at have sessions med ham her, og så bare blive ved med at køre det her. Egentlig ikke blande mig vildt meget, og bare sådan lade musikken være op til dem. Det er også vigtigt som manager nogle gange ikke at blande sig, og faktisk lade at vide, hvad ens styrker og svagheder er. Og selvom jeg selv føler, at jeg ved en del af musik, jamen så er det ikke mig, der sidder i Logic eller Ableton, eller hvad man sidder og laver beat. Og derfor så skal man også ligesom kende sin begrænsning. Så for mig var det sådan, hey, gør det her, og kom til København, kom i god tid, og altså planlægge i god tid med Karl, vise noget seriøsitet, og så sende de rigtige signaler, være seriøs, og så ja, bare grind, være meget i studiet og øve dig og blive ved.